Jeg har et godt minde fra busserne. Det var en decembermorgen, hvor vi lige var kommet ind i bussen, og jeg sidder der, og der er sådan lidt koldt og mørkt. Og så kort tid efter, så er der en af passagererne, der kommer ned med en bagt pebernødder. Og så viser det sig, at det er buschaufføren, der har bagt pebernødder dagen før, som så har han delt rundt. Så det var mega nice.